Hej alle sammen, velkommen til Drengene Reactions. Ja. I dag har vi taget Martin med, Det er mig. og så vi fandt den her video med Funny Noises and Faces Funny Fat Kid. Altså umiddelbart så fin nok video, tænker jeg. Eller sådan noget. Vi har ikke set den endnu, så jeg har aldrig set den før. Nej, vi fandt den bare på vores... det var meget tilfældigt. Ja, så startside. Altså, så jeg glæder mig rigtig meget og sådan noget, men så jeg tænker bare, at vi går i gang. Ja, lad os gøre det. Stykke, har man noget at sige? Jeg har ikke noget at sige. Hi everybody. Make some really stupid, funny noises and faces I can make. Og så indtil videre, så han bare fortæller den der, han kan lave sådan nogle sjove lyde og stemmer og sådan noget, så ja. Ja. Okay, nu kommer lige, tror jeg. Fuck, han er syg om der. Fuck, du vildt det der. What? Nej, Hvad? Hvordan er det muligt? nej, det er faktisk insane. Lad os videre. Han er vild, han er vanvittig ham her. Altså, jeg elsker den der kameravinkel, han har. Ja. Så man bare kan se, du ved, Ja, altså hele det er ansigtet. det er ret fedt, at kameraet ikke bare står stille, ligesom Altså, det er vores som gør. om, han får det hele med, kan man sige. Ja. Eller noget af det i hvert fald. Ja, det er fint nok. God video. Ja, god video. Lad os se, hvad det sidste er. Thank you for what? Okay, det er bare Okay, sådan det er bare sådan noget der. Ja, det er bare sådan noget til sidst der. Så, bruger lige 6 sekunder på at afslutte videoen. Skal vi lige rate videoen? Ja, jeg synes videoen var fandme god. Altså, hans talent. Han burde stille op til et eller andet talentshow et eller andet sted. Og så gøre det der. Han vil 100% vinde det hele. Altså, jeg Men- synes, den er talentløs. Fucking mærkeligt. Jeg vil fuck lave en video, hvor du bare skriger i mikrofonen og laver sådan nogle lyde, men... Altså, vi kunne også gøre det, men det var ret underligt at gøre, ligesom ham der. Altså, jeg synes, det er fedt nok, fordi du ikke, det er sådan lidt sådan noget 4 Laursen noget, men altså, Det er bedre end det er 4 Laursen. anderledes. Ja. Det er bedre end 4 Han ligner faktisk lidt 4 Laursen. Det er hendes kæreste. Lidt tvilling. Ja, det kan jeg godt sige. Det ligner mig hinanden. Jeg giver den her video, fra ud af 10 stjerner, så giver jeg den 8. Hvad giver du den? Hvorfor giver du den 8? Fordi jeg synes fandme, han er fandme cool om der. Ja. Altså, jeg synes, han er fed nok, ikke også? Mhm. Men, altså, det er fedt med kameravinkel og sådan noget der. Og det Ja, der 4 selvfølgelig. Laursen, du kan gå efter. Ja, Men udover det, så er han talentløs. true. Men han kunne nok godt vinde Han et kunne nok talentshow. noget. Altså, han kan nogle af lydene, de er faktisk meget seje. Ja, Men altså, jeg synes alt i alt, så må det være en 4. Jeg giver ham en 4. hans ansigtsudtryk er også rimelig seje. Det synes jeg, i hvert fald. Nå, det var alt for den her video. Tak Eller fordi I så med reaktionsvideo. alle sammen.